Du kender sikkert godt udtrykket, en ulykke kommer sjældent alene. Og det gælder, så vidt jeg kan se, ikke kun for ulykker, men det gælder faktisk også for lykkelige begivenheder. Det er lidt som om, at det kommer sådan i stimer. Man kan komme ind i en stime af, at hurra, hvor alting det bare lykkes for mig, og så vil du komme ind i en anden stime, hvor nej, nu gik det galt igen. Det jeg gerne vil beskrive lidt om for dig på det her modul, det er det vi kalder tiltrækningskraften. Hvis vi for et øjeblik lige betragter denne her tus, og tænker, hvad vil der ske, hvis Jane slipper den? Så er hverken du eller jeg i tvivl om, hvad der vil ske. Jeg slipper den her tus, så falder den til gulvet. Det er fordi vi har noget, som hedder tyngdekraften. Tyngdekraften er faktisk ikke rigtig til at få øje på. Den er ikke rigtig til at gribe fat i. Men vi ved godt, at når vi placerer en stol på gulvet, så står den stol på gulvet. Den flyver ikke op i loftet, eller den hænger ikke og svæver nogen steder. Tyngdekraften får stolen til at stå på gulvet. Og tusen til at falde til gulvet. Vi kan ikke se den, men vi stoler 100% på den. Vi har også en centrifugalkraft, som får ting til at suges rundt. Og vand til at blive inde i spanden, hvis du suser hurtigt nok rundt med spanden. Det er faktisk ret sjovt på den dag. Så vi har nogle kræfter, som vi ikke rigtig kan se, men som har en fantastisk effekt, og som vi indretter os efter. Og vi har måske en kraft mere, som ikke er talt så meget om, ikke er skrevet så meget om, ikke er på samme måde evidensbaseret, men som er der. Vi har en kraft, som vi kalder tiltrækningskraften. Metafysikere rundt omkring på kloden har travlt med at finde ud af at få beskrevet, hvad er det, den her tiltrækningskraft er for en størrelse? Hvordan er det, vi får forklaret, hvad den kan og hvad den gør? Imens I arbejder på højtryk, så er mit råd at forholde sig til et simpelt og enkelt udtryk, som bare hedder, det du fokuserer på, får du mere af. Det du fokuserer på, får du mere af. Alt tyder på, at det er sådan tiltrækningskraften, den fungerer. Noget af det, som i den tid vi er i, hjælper vores fokus på tiltrækningskraften på vej, det er den her mindfulness-bølge, som er skyllet ind over hele den vestlige verden i hvert fald. Fordi når vi bliver mindfulde, altså når vi bliver mere opmærksom på, hvordan har jeg det egentlig lige nu? Hvordan kan jeg regulere på, hvordan jeg har det? Hvordan har de andre det? Og hvordan er samspillet mellem dem og jeg? Og hvad sker der, når jeg gør sådan her og siger sådan her? Og hele det der opleve egentlig, hvad der sker, det her sansebaserede apparat, det er alt sammen rigtigt befordrende for, at vi sætter gang i tiltrækningskraften på den gode måde. Du har sikkert, ligesom jeg, prøvet denne her med, at du tænker på en bestemt person. Det kan være en, du ikke har set i rigtig lang tid, og pludselig kommer du til at gå og tænke på, kan jeg vide, hvordan Søren egentlig har det? så går der ganske kort tid, så har Søren skrevet til dig på Facebook, eller sendt dig en sms, eller et eller andet. Og så mødes I måske efter 10 eller 15 år. Vi kalder den slags synkronicitet, og det er noget af det, som metafysikerne forsøger at finde en rigtig, rigtig god beskrivelse på, hvad er det, der foregår. Vi har ikke den der rigtig, rigtig gode beskrivelse, men vi ved jo alle sammen godt, at det sker. Selvom vi ikke helt kan forklare det, så ved vi godt, at det sker. Du har sikkert også været i en situation, hvor du har siddet i en gruppe af mennesker. Og på et tidspunkt, så er der noget, der har gjort, at du har kigget op. Og i det øjeblik, du så kigger op, så møder du et blik.
Og så ved du, at den der trang, du fik sådan, til at kigge op, som meget ofte jo ligger i det ubevidste, så du har ikke været opmærksom på, nu får jeg trang til at kigge op. Du kigger bare op, men inden du gør det, har der været nogle signaler til dig om, det vil være en god idé at kigge op lige nu. Det kan jo meget vel vise sig at være, fordi der er et menneske, der har stået og kigget på dig. Så der har været noget energi fra det menneske, som er nået hen til dig, selvom der ikke er blevet sagt noget, selvom der ikke er blevet gjort andet end at kigge på dig. Så kigger du op og møder et blik, som har forsøgt at komme i kontakt med dig. Og når vi er meget mindfulde, og når vi er meget sanselige, som det jo også betyder, så opdager vi den slags. Hvis du er helt lukket af, og overhovedet ikke er mindful, og overhovedet ikke er sanselig, så opdager du det ikke, hvis der er nogen, som egentlig står og betragter dig. Og ja, så går du glip af en hel masse fantastiske oplevelser. Det her med, at du går og tænker på Søren, og så viser det sig faktisk, at han har også gået og tænkt på dig, og så ender det med, at han sender en sms eller et eller andet. Det kalder vi synkronicitet. Når du begynder at arbejde med tiltrækningskraften, så vil du kunne komme automatisk ind i de her stimer af, hej hvor det går, og det hele lykkes for mig. Og skulle du komme ind i en af de stimer, som hedder, nu gik det galt igen, så kan du bryde strømmen og trække dig over i en neutral eller en lidt mere positiv strøm. For at gøre det nemt for dig at komme i gang med at arbejde med tiltrækningskraften og få den til at fungere i dit liv, så har jeg skabt en lille model, og den vil jeg gerne præsentere dig for nu. Det første du skal gøre, det er, at du skal bestemme dig for, hvad er det, du vil? Hvad er det, du gerne vil, som du kunne tænke dig at få lidt hjælp til, som du kunne tænke dig, at universets store magnet, hvis vi kan kalde den det, hjælper dig med at få skabt. Hvad er det? Når du formulerer det, så skal du formulere det positivt, og du skal formulere det fremadrettet. Du bliver nødt til at formulere det positivt, fordi hjernen forstår, og universets magnet forstår ikke negationer. Lad mig give dig et eksempel på det. Jeg skal bede dig om lige nu ikke at tænke på en lyseblå elefant med stribet strikhue. En lyseblå elefant med stribet strikhue. Det kan ikke lade sig gøre. Lige nu er der en lyseblå elefant med stribet strikhue inde i dit hoved. Har jeg ikke ret? Og det fortæller os, at hjernen forstår ikke negationer. Så derfor skal du fortælle, hvad du vil have, hvad du vil opnå, hvad du gerne vil, og ikke hvad du ikke vil. Fordi din hjerne forstår ikke, jeg vil ikke længere være arbejdsløs. Det forstår din hjerne ikke, fordi ikke forsvinder væk. Så det du skal sige, det er, jeg vil have et job. Det er præcis positivt, og det er fremadrettet. Det er sådan, du skal formulere det. Det forstår universet, og det kan universet hjælpe dig med. Det andet trin i modellen for at få tiltrækningskraften til at arbejde for dig, det er, at det du nu har bestemt dig for, at du gerne vil, og som du har formuleret positivt og fremadrettet, det skal du mærke. Du skal opleve, hvordan det vil være, når du står i den situation, at det er sket for dig, at det er lykkedes, at du for eksempel har fået det job, som du går og ønsker dig. Så skal du sætte dig ind i, med alle de kræfter, du har inde i dig, hvordan vil det være den dag? Hvordan vil det være? Og den tilstand, den skal du gå ind i. Det hjælper tiltrækningskraften rigtig, rigtig meget med at sende det til dig, hvis man kan sige sådan, at du går faktisk allerede i stemningen, fordi det du fokuserer på, er jo det du får mere af. Så du skal fokusere på, det er sådan her det er, det er sådan her jeg gerne vil have det, og jeg vil blive ved med at have det, og jeg vil ikke bare gå og fantasere mig til det, som jeg gør lige nu. Det skal være der hele tiden. Det du fokuserer på, får du mere af. Så øv dig i at gå ind i den stemning, ind i den sindstilstand, ind i den der, som du gerne vil være i, når det lykkes for dig.
Det tredje trin i modellen, det er, lav en planche. Tag nogle ugeblade, klip nogle billeder ud, klister dem op på et stykke stort papir, og hæng det op på din væg og kig på det gang på gang på gang. Og mærk, at de billeder, som du har valgt, som viser, hvad det er, du så gerne vil, at de får dig til at mærke, at det faktisk allerede er sket, at de hjælper dig ind i den her stemning. Så de er egentlig bare med til, den her planche er bare med til at hjælpe dig ind i modellens trin nummer 2, altså den her med at opleve, hvordan det vil være. Men det, at du har et sted, hvor du kan kigge hen, den hænger lige der, jeg kan se den flere gange om dagen, hjælper dig rigtig, rigtig meget til at holde fast i det. Til at holde fast i det, du gerne vil fokusere på. Det er din opgave. Fokusere på det, du gerne vil. Du kan også gøre det på en mere moderne måde, kan man sige. Det behøver ikke nødvendigvis at være en saks og noget lim og et stykke papir og nogle gamle ugeblade, du skal bruge. Du kan også gøre det på en super smart grafisk måde på din computer, eller indspille en film, eller der er sikkert nogen, som har nogle idéer til, hvordan de kunne gøre det endnu smartere, end det jeg lige foreslår. Men i hvert fald få lavet noget omkring det, noget visuelt, som du kan vende tilbage til og kigge på gang på gang på gang. Det næste, du skal gøre, det er, at du skal forvente, at det sker. Du skal gå rundt og tro på, at ja, men jeg ønsker mig det. Jeg har formuleret det positivt og fremadrettet. Jeg har simpelthen mærket, hvordan det vil være, når det sker. Og jeg har fyldt op af, at lige om et øjeblik, så ender det med, at det kommer til at ske. Du skal tro på det. Du skal forvente det. Det er det næste trin i modellen for at få glæde af tiltrækningskraften. Du har en anden opgave i forhold til at få glæde af tiltrækningskraften. Fordi man kunne godt fristes til at tro, at jamen, når nu det er så stærk en kraft, så kan jeg jo bare gøre, som Jane siger, og formulere positivt og fremadrettet, hvad det er, jeg gerne vil have. Lave en hyggelig lille planche, hænge den op på min væg, og så læne mig rigtig hyggeligt tilbage i min sofa, og bare ligge og vente på, at det hele kommer til mig. Nej, sådan foregår det ikke. Det foregår på den her måde, at du gør alle de ting, som jeg lige har nævnt for dig. Og så er du frisk ved havelågen og lægger mærke til, når der bliver præsenteret en mulighed for dig. Og den mulighed, den griber du og gør noget ved. Altså, hvis du vil opnå det resultat, som ligger for enden af den mulighed. Læg mærke til, hvor mange idéer du får. Jeg kunne også, og måske kunne jeg, og der var det også, og jeg mødte et menneske, og der var den her mulighed. Du bliver præsenteret for artikler i avisen, som omhandler et emne, som giver dig en idé. Du vil se noget på nyhederne, du vil møde nogle nye mennesker, som er i en branche eller et eller andet. Hele tiden vil du få serveret nogle muligheder, som alle sammen vil kunne bringe dig tættere hen i retning af det, som du har formuleret, at du gerne vil. Og din opgave er, sorter i de muligheder, grib dem af dem, som du selv synes er de rigtige for dig at gribe, og brug så noget krudt på det. Det sker ikke, hvis du ligger hjemme på sofaen. Så kraftig er den magnet altså ikke. Den sidste ting, som kræves af dig i denne her model, det er, at du skal være glad og taknemmelig. Du skal være glad og taknemmelig for, at du har nogle ønsker. Du skal være glad og taknemmelig for, at du kender til tiltrækningskraften. Du skal være glad og taknemmelig for alle de muligheder, der bliver præsenteret for dig. Og du skal være glad og taknemmelig for, at du oplever, at du er på vej hen mod det her positivt fremadrettede sted, som du har defineret. Det virker lidt som om, at den her taknemmelighed og glæde, den løfter vores energi op på et andet niveau, hvor at vi nemmere kommer igennem med det, som vi gerne vil have.
Hvis du går rundt og er noget utilfreds over, at det her det fungerer jo ikke, og det hele det er sådan lidt småtræls, og du er småsur og irriteret og ser sorte skyer på himlen, selvom solen er lige bagved, og du ved, hvis du går ind i det der mode, så skal du nok ikke regne med, at der er så mange gode ting, som lykkes for dig. Så husk at arbejde med den her med og mærke, at jamen, det er jo fantastisk, alt det, der i virkeligheden sker. Glæde og taknemmelighed er faktisk en vigtig del af tiltrækningskraftens muligheder for at hjælpe dig. Jeg vil gerne give dig et eksempel på en gang, hvor tiltrækningskraften virkede for mig. Jeg har kontor inde i en storby, og egentlig så som en meget godt tilfreds med det kontor, men jeg ønskede mig nogle gange, at jeg kunne have et kontor med havudsigt og med duften af skov ind ad vinduerne. Altså, det var lidt stort at tro på, og det var lidt stort at gå og ønske sig, men jeg må indrømme, at jeg ønskede mig det faktisk. Jeg synes, det kunne være rigtig dejligt. Men der var en pris, jeg ikke ville betale, for jeg ville ikke flytte ud af storbyen. Og det er svært at få havet ind i storbyen, og det er svært at få skoven ind i storbyen. Men jeg ville det egentlig rigtig gerne. Jeg ville faktisk gerne have sådan et kontor. Jeg havde fortalt mange mennesker om, at det synes jeg egentlig, det kunne være lækkert, og havde også joket lidt med, at det kunne jo ikke lade sig gøre, og vidste man mig selv, at den der flytning ville aldrig komme på tale. Jeg ville ikke flytte fra storbyen og langt ud til vandet og skoven for at få mit ønske opfyldt. En dag blev jeg opmærksom på, at nede ved havnen er der et lille hus, som altid har stået der, men aldrig har haft min opmærksomhed. Eller ikke altid, det var som ikke så gammel, men jeg har set det rigtig, rigtig mange gange og cyklet forbi rigtig mange gange. De har aldrig fået min opmærksomhed. Men en dag står der et skilt i vinduet til leje. Og jeg tænker, nå, det ser da egentlig interessant ud med nogle super flotte ovenlysvinduer, som helt sikkert gav et rigtig dejligt lys ind i huset og væk fra det alt for meget trafik og så lige nede ved vandet. Altså vandet som i fjord, ikke havet, men fjorden er da også super skøn og dejligt. Og det er nu engang det vand, vi har her, hvor jeg bor. Jeg gik og tænkte over det i et par dage, og vidste ikke rigtigt, om jeg skulle gå hen og bede om at få det fremvist. Og så sker der noget pudsigt. Der sker faktisk det, at nogle kilometer herfra, så er der en kæmpe stor skov, og der fælder man ret mange træer. Og når de træer, de skal transporteres, så bliver de lagt ned på havnen, lige foran og rundt omkring det her lille hus. Og der ligger de så, indtil der kommer et skib forbi, og de bliver lastet på det her skib. Og der kom jeg så cyklende forbi, og så det her lille hus ligge lige ned til vandet, omgivet af de her træer, som lige var blevet fældet. Og sådan nogle træer, de dufter helt fantastisk, fordi safterne løber fra dem. Så der duftede så meget af skov, at det var sådan helt overvældende. Så i det øjeblik forstod jeg, okay, det her det er simpelthen det tætteste, du kommer på at få det ønske, du har haft til at gå i opfyldelse herinde i byen. Altså der dufter så meget af skov, og det gør der jævnligt, fordi det er jævnligt de her træstammer, de ligger og venter på at blive fragtet, og vandet er lige ude foran døren. Jeg valgte at lade være at gribe den mulighed, men jeg synes, det var et af de beviser, jeg har fået på, at man kan få næsten alle ønsker til at gå i opfyldelse, også selvom det lyder næsten som om det ikke kan lade sig gøre. Men inden for de grænser, som er, så kan man faktisk nærmest få det, man gerne vil have.